spændingen ved spillet. Det er det, BetSafe handler om. Er du klar? Lige nu kan du få dit første indskud fordoblet, så du får dobbelt så meget live-bet-spænding på Rungsteds kampe. BetSafe. In it to win it. Så er fløjten lyt, Morten. Det er ved at være tid til, at du skal gøre dit comeback i den danske liga. Hvad siger du til det? Jamen, jeg har ventet på et stykke tid nu, så det er altid dejligt, når turneringen starter. Det er en lang forsæson, 6-7 uger kampe og masser af træning. Så det nu gælder. Føles det som 16 år? Det føles næsten som mere, vil jeg sige. Det er i hvert fald meget, meget lang tid siden. Hvordan er dit indtryk af ligaen ud fra de her, du har set med træningskampe og sådan? Svært at sige, synes jeg. Altså, liga spiller træningskampe og noget helt forskelligt, men jeg tror nok, at tempoet er højt, er jeg ret sikker på. Det er så mere med agtighed med pulk og sådan nogle ting, som er lidt anderledes, men tempoet virker som, det er rigelig højt. Har du noget indtryk af den første modstander herude? Nej, overhovedet ikke. Det må jeg blankt erkende, at der er lidt på bare bund, men de plejer at spille fysisk, har jeg hørt, og har en masse nordamerikanere, så det bliver sikkert utrolig hård kamp, det er helt sikkert. Hvordan har du fundet dig til rette her de første uger på holdet og i din kæde? Rigtig godt, rigtig godt. Det er sjovt at komme til træning hver dag, og jeg er jo lidt ældre end de fleste af dem, men det er nogle utrolig søde drenge, og de... Vi griner godt sammen, så det er en fornøjelse. Lytter de til dig? Ja, det gør de også. Men jeg lytter nu også til dem, så vi hjælper hinanden. Vi håber, det virker i morgen. Tak skal du have i morgen. Det er godt, så er det.